sidder her på kontoret og overvejer, der egentlig findes flere slags sult. Der er den første, som er fysisk sult, hvor kroppen faktisk reelt mangler mad, hvor den kommer stabilt stigende og sådan, hey, giv mig lige noget mad. Så er der nummer 2, som er følelsesmæssig sult, og det er, når man er stresset, ked af det, eller man er sur, eller et eller andet, hvor det sådan overhovedet ikke handler om mad, men man får en intens craving med det samme, omkring sukker eller snacks. Og så er der den klart farligste, som er nummer 3, som er kedsomhedssulten, og det er den, jeg oplever lige nu, hvor jeg bare har lyst til noget sødt, men jeg er egentlig ikke sulten, for jeg lige spise frokost. Og det gør det bare ikke nemmere, at vi lige har fået kage her på kontoret, så den står ligesom bare og frister mig. Jeg har aldrig rigtig været særlig god til at mærke forskel på, hvilken sult det egentlig er, der kommer, men det er jeg blevet mere bevidst omkring nu. Så hvis det er kedsomhedssulten, som rammer nu, så tager jeg faktisk en af de her energibarer. Ja, jeg har mange. Og dem tager jeg egentlig, fordi jeg ved, at hvis jeg spiser stykker den drømmekage, så ryger min blodsukker helt op, og jeg får syg med energi, og så crasher jeg endnu hårdere bagefter. Og jeg har så 3 timer tilbage på arbejde nu, så det går ikke. Den her har kun 130 kalorier, den smager sindssygt sødt, så jeg føler, at det er sådan en snack eller en treat, jeg ligesom giver mig selv. Og den består kun af nødder, dadler og frugt, hvilket gør, at jeg ligesom giver min krop noget god næring. Så ja, de har bare altså blevet min lifesaver, når jeg oplever følelsesmæssig eller kedsomhedssult. Og du skal skynde dig, hvis du vil have fat i dem, fordi de findes som 3-pakke i Netto til 25 kroner som spotvarer, men de er kun i den her uge.